Breaking-historie, den der kører i bunden af skærmen lige nu, den der handler om, at Kevin Magnussen netop er blevet præsenteret som ny Formel 1-kører hos McLaren. Og det er kulminationen på en karriere, der startede, da han var blot 2 år gammel. Jeg tror, jeg kan få. Ja. En meget lille dreng, fyldt med en enorm tro på egne evner. Du er bare skide dygtig, Kevin, du er. Lige siden jeg startede med at køre Uber som 2-årig, der har jeg altid troet på, at jeg bliver Formel 1 verdensmester. Kevin Magnussens første Formel 1-forhåbninger blev grundlagt i fritidsklubben Viadukten i Roskilde, hvor go-kartbanen og den bitte McLaren-model lagde fundamentet for et af de største talenter i dansk motorsport. Som kun 15-årig blev stortalentet Kevin en del af en stor satsning i 2007. I've been very impressed with him all week. He's really good in the briefings. He listens to everything you say, and he is a real talent. He is a good 9 out of 10. Med egen manager, mentaltræner og et budget på 40 millioner kroner var målsætningen klar. At følge i Formel 1-sporet på sin far Jan Magnussen, og endda overgå ham for at blive verdens bedste. Det skulle være bedre lige meget. Ja. Jeg tvivler ikke på, at Kevins grænser lige nu, det er så langt over, hvad mine grænser var dengang med 4. Jeg vil hjælpe alt, hvad jeg kan, og han er den eneste, jeg vil kunne acceptere. Skulle gøre det bedre end mig. Bedst var Magnussen junior i sin årgang allerede året efter, da han som 16-årig vandt sit første mesterskab i juniorklassen Formel Ford. Kevin Magnussen på en førsteplads. Det var bare fedt at komme mål og vide, at nu er det helt holdt. Og i år kom så det største mesterskab i karrieren. Det er vinderen i dag og 2013-mesteren Kevin Magnussen. Efter en sublim sæson vandt fartfænomenet fra Roskilde overbevisende Formel Renault 3,5-serien, som er klassen lige under Formel 1. Fantastisk følelse at køre over og afslutte mesterskabet. Det er jo mange, stort pres, der lige pludselig bare ryger i skuldrene.